hej alle sammen. Tredje søndag i advent er her, og det betyder jo, at jeg igen må åbne adventspakker, og jeg glæder mig til hver søndag. Jeg synes simpelthen, det er noget af det hyggeligste at åbne en lille pakke, når man vågner her om søndagen. Det her, det er adventspakke nummer 3 fra Picto in the World, og lad os se, hvad der er i den. Igen, det her fine grønne bånd, der har været brugt på flere pakker, det gemmer jeg. Det kan man sagtens bruge. Og igen en pose i en pose, skulle jeg til at sige, en pakke i en pakke. Så fint pakket ind. Tada! Nej. Det ser meget festligt ud. Mega hyggeligt. Nå, lad os se, hvad der står. Det er et fødselsdagskit. Hint, det så festligt ud. Og det er bygget op på glade farver, fødselsdag og fest. Så der kan fx laves fødselsdagskort, layout og måske et mini-album. Ja. Og der er igen de her to hashtags, man kan bruge, hvis det er, man har adventskalenderen. Og jeg slutter igen lige af med stempeltættet. Lad os starte med papirerne. Jeg kan se, at der er lidt forskellige størrelser. Der er 4 12x12 ark fra her, Piatek. Fra den serie, der hedder Happy Birthday. Totalt glade farver og et genialt papir at klippe delene ud af og bruge som elementer på sine projekter. Bagsiden er jeg næsten endnu mere vild med. Jeg elsker den her mintfarve og skønne mønstre. Så er der fra Simple Stories Birthday Blast serien. Det her papir hedder Best Day Ever. Og også mega glade farver, sådan en masse girlander eller banner, eller hvad skal vi kalde dem, der hænger. Og på bagsiden, endnu flere glade farver. Fødselsdagshatte og balloner og noder og serpentiner og så videre, gaver og alt muligt andet. Det er det til at blive godt humør af. Vi har igen noget Piatek. Happy Birthday. Det her papir hedder 05. Igen, de her søde dyr vil være geniale at klippe ud og bruge på et projekt. Bagsiden. Dejlig neutral. Selvom det egentlig er et mønsterpapir, så er den tone i tone. Derfor vil den blive læst, når man ser den på et kort, som sådan ret neutralt. Mega fint. Jeg håber, I kan se det der mønster ordentligt. Og så er der også fra Simple Stories Birthday Blast, og den her hedder Yay. Det her meget blå med små skønne konfettier. Bagsiden, den kunne jeg lige lure før, den er næsten endnu mere vild med. En skøn, skøn regnbue. Og at klippe sådan en del ud her og bruge på et kort, så har man da det gladeste fødselsdagskort. Så er der noget vellum med. Det her er et kalket, mælkehvide papir, der er en lille smule gennemsigtigt. Genialt at embosse på. Og så er der en del af en 6x6 blok. Jeg tænker, det ved jeg ikke, om der stod på papiret, men umiddelbart så ligner de samme motiver fra den resten af den der Piatek-serie, så jeg går ud fra, at blokken er derfra. Det er den også, fordi det her papir, det var et af dem, der var i stor. Så lidt 6x6 papir. Så er der også fra Piatek de her små tags. Der er 9 stykker i, sådan nogle lange tags med forskellige motiver på, der passer til serien. Der er nogle skønne små
rinsten fra Danmark. Det er sådan nogle selvklæbende. Jeg ved ikke, om I kan se dem ordentligt. Sådan der. Det er nok nemmere. I sølv. De er ikke særlig store. De er 3 mm. Så. Fin lille størrelse. Perfekt til pynt. Jeg har en stor adventskalender. Det vil sige, at jeg har også den med dejsættet. Og den her gang, der er det her dejsæt. Fra Yvonne Creations. Med balloner. Og jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men udover skæreballonen, så embosser den også ligesom den her skygge ind i det karton, man nu bruger. Og så er der de her fine bånd til. Og man kan se den anden del af den serie her. Men der kan man måske lidt bedre se, hvordan de her mørke elementer, det er ligesom dem, der vil lave en skygge. Og så er der en vejledning i forhold til, hvordan man kan bruge den. Så fint. Og så er der selvfølgelig stempelsættet, designet af Anja fra Picture in the World. Det er et fødselsdags stempelsæt med et kæmpestort tillykke. Og så med den store dag, det er din fødselsdag, med fødselsdagen til jer. Hip hip hurra, nyd dagen og til dig. Så er der den her guirlande. Der er 2 balloner og et snor dertil. Så er der en stjerne, der er åben. Det er der 2 af. Og der er 2 lukkede stjerner, og så en masse små konfettier, som man kan stemple. Og den der stjerne for eksempel, kunne man også sætte ovenpå en af stjernerne hernede og lave sådan noget lag på lag. Og så den store tillykke. Super fin. Så det var kittet for denne søndag. Et lækkert fødselsdagskit, som jeg glæder mig til at komme i gang med. Jeg vil ønske jer en rigtig god 3. søndag i advent, og så ses vi sikkert inden, men ellers i hvert fald igen næste søndag. Hej hej!